gerne sige tillykke på vegne af Assens Kommune. Hjerteligt tillykke med en mølle, som faktisk er noget speciel. Fordi den er sådan, den eneste af sin slags, i hvert fald den eneste fungerende gårdvandmølle, sådan som jeg forstår det. Underfalds gårdvandmølle. For når man har stor kærlighed og stolthed til sit område, så er man jo aldrig i tvivl om, at de største nyskabelser i historien, de har deres idémæssige ophav et eller andet sted. For eksempel her. Så læser den her vandmølle jo et vidensbyrd om en grænseoverskridende samarbejde. Samarbejdet det gik jo på tværs af grænsen mellem to sogne, nemlig Verninge, her og Brylle derovre. Så det her det kan og må være intet mindre end forløberen for det første kendte internationale samarbejde mellem nationer. Nemlig samarbejde mellem de lande, som ligger op til Rhinen. For her var der jo flere centraleuropæiske lande, der skulle enes om opstemning og varsling og signalering og generelt trafik over floden, så det ene det ikke stod imod det andet. Og prikken over i'et var efterfølgende Kul- og Stålunionen i 57, samme sted startede det. Og her på stedet, der kunne det have udviklet sig til et korn- og grynunion mellem Verning og Brylle sogne. Hvad kunne den dog ikke have endt med? Men intet er jo så flot som den her underfaldsmøllen i Solvad, som Ulrik har fået for en lille håndfuld år siden købte og tog til sig. Og Fyns Amt, de har også regeret lidt hernede i ca. 1990 med det her vandløbsstryg og møllen også. Og de bjælkestumper der. Og nu er vandmøllen og det her strøg rundt om igen renoveret 30 år efter, så det kan honorere både fauna, funktion og fascination. Så Solvad Mølle har stået meget igennem i 150 år og haft en del nærdødsoplevelser, kan man vel godt sige. Men alligevel har gode folk taget den til sig, som i dag kan se den snore. Den er så intakt, at man kan pådrage sig en mild hovedskade ved at gå ind i akselrøret hen ved hjørnet ind til bygningen, der huser selve mølleriet. Møllen er nemlig intet ringere end Danmarks eneste fungerende gårdvandmølle, som vi var inde på i starten. Tak til Ulrika for invitationen i dag, og til kærligheden til stedet, som du har, helt fra du blev født faktisk. Og også til alle de andre interesserede ejere, folk, mæcener og fonde rundt omkring i landet, der faktisk også hæger og værner om sådan nogle klenode her, og gerne vil give en skærve eller noget arbejde dertil, så man kan nyde dem i de omgivelser, de nu er opstået i. Så tak for ordet og stort tillykke med de 150. Det må være i dag. Ja, det kan ikke være andet. Tæt på. Det må være i dag. Det var under corona. Ja. Så det var så inden det. Jamen, tusind tak, Søren. Jeg tænker, jeg lige kan uddybe lidt med lidt omkring møllen. Den er jo som sagt fra 16. marts for 150 år siden, der fik de to landmænd, der boede her, tilladelse til at opstemme vand, til at de kunne drive en vandmølle. Og det var så rigtigt, som Søren siger, det var efter mølleprivilegiet blev sat frit, hvor at man jo ellers har været mølleren og skolelæren og præsten var dem, der ligesom havde midler. Hvor at gårdejer så byggede de her gårdmøller. Og man siger, der har været bygget mellem, nogle gange har jeg læst 12.000, andre gange har jeg læst 20.000 af de her gårdmøller, som både har været vandmøller, altså hvor bønderne har kunne opstemme vand, eller har de bygget sådan små, altså vindmøller med noget sækkelader og sådan noget. Og hovedformålet med det har været at kunne kværne til egen, til foder, primært til dyrene. Og derfor kan jeg også se, hvis I går ind i kværnladen, at der ligesom at det er en drive-thru, altså der er en kanal, hvor man kan køre igennem og læse sit korn af, og så køre videre ud i den anden ende. De fleste af de her gårdmøller, det bliver så pillet ned igen, da elektriciteten kommer. Og det her er så en af de eneste, der så stadigvæk står her. Og den har så været forfaldet nogle flere omgange. Og det, der nok har været dens overlevelse, det er, at Odense Konservesfabrik køber gården her i 1937, fordi de mangler sandet jord til at dyrke grøntsager, fordi der begynder at komme mindre forsyninger fra Tyskland. Og da ejeren på det tidspunkt, han begynder så at renovere den sammen med Nationalmuseet i 59, og den bliver fredet allerede dengang. Og så er den så tilbage i 11 fået en udvidet fredning, så det ikke længere kun er møllen, der er fredet, men sådan selve hele anlægget med stensætning og murværk og løbet rundt om.